Ey, Kimo, du den warmeste Producer, man. Tell die Beatles, da gelegt nur Bars, man. Da dein warmeste Rapper mir ist gebrochen, man. Wer ist grob? Kimo, du hast ein Luxus, man. Kender du Sivas oder noget? Ja, han roller fuld styr på ham der. Ja, 100%. Altså, jeg kan bare stikke ned og hente noget shufi til os. Altså, booze. Ringer til Abdi, sig han skal ringe til Ali. Vi hopper i bilen med Musti, vi henter i Ankor, de sætter sig bag. David, du er værd, du laver. Du ved godt, jeg er i gang med indspil, ikke? Og for det andet, du skal ikke være med på sangen. Lad være med at snakke. Og hvem er det, der banker nu med det hele, man? Hasse, der er du ikke herude, der gerne vil snakke med dig lige nu, jo. Jeg skal ikke snakke med nogen, jeg gerne vil lave album til Blokhavn-filmen. Hvad er det, du ikke forstår? Men Hasse, det er... ZK, haha. ZK, hvad laver du her, bror, mand? Hvad fanden, bror? Jeg er jo kommet for at lægge en sang til Blokhavn. Helt sikkert, Joe. Lad os høre, hvad du har. Hey. Laks, så skal jeg lægge andet vers, eller hvad? Sindssygt, bror. Har I aftalt det med ZK, eller hvad? Relax, bror. Det koster 100 jern her. Skidt, shababs. Blokhavn-album ude nu på Spotify. Jalla. Listen der, Blokhavn.